Hej med dig. Hvis du kigger med her, så er det fordi, du er ordblind og er ret spændt på, hvordan det kommer til at hænge sammen med det at gå på efterskole. Jeg hedder Bettina Lynge Laursen og er ordblindevejleder og læsevejleder her på Flemming Efterskole. Og her på skolen, der gør vi alt, hvad vi overhovedet kan for, at din ordblindhed ikke kommer til at spænde ben for at få et helt fantastisk efterskoleophold. Vi sørger naturligvis for, at alle tekster er digitalt indskannet, så du har hurtig adgang til den, ligesom alle andre elever har. Og så beder vi faktisk alle vores elever om at installere de programmer, vi har, og det er AppWriter og TextAnalyzer. Og det gør vi, fordi der er rigtig mange funktioner i de her programmer, som alle elever kan nyde godt af. Det, at alle elever er vant til at bruge de her hjælpemidler, det gør også, at du skiller dig ikke ud. Det er helt naturligt at bruge hjælpemidlerne. Så det er i hvert fald ikke noget, at du skal frygte, at det er noget, der vil skille dig ud fra de andre elever. I den daglige undervisning, der vil lærerne kunne hjælpe dig, fordi alle lærerne kender også programmerne. Men derudover, så er der et obligatorisk valgfag for dig, hvor vi netop sidder og arbejder ned i programmerne, så du kommer til at lære dem rigtig godt at kende. Fordi det at være ordblind, det er noget, som du har med dig resten af livet. Så derfor er det helt vildt vigtigt, at du faktisk får godt styr på dine programmer og får udarbejdet nogle strategier, som virker for dig. Og det vil der være tid til i det her valgfag, hvor du også kommer til at sidde sammen med nogle af de andre ordblinde elever på skolen, og I vil kunne støtte hinanden, og I vil kunne guide hinanden til netop at blive selvstændige i jeres brug af hjælpemidlerne. Og vi stiller faktisk krav til, at du bruger dine hjælpemidler, fordi det er et vilkår, som du har med dig resten af vejen. Jeg nævnte tidligere, at det var AppWriter og TextAnalyzer, som vi har licens til, og det har vi, fordi at det er de programmer, som ungdomsuddannelserne lige nu har en aftale med. Det vil sige, når du er færdig med at gå på Flemming, så skal du ikke stresse over, hvad er det nu for nogle hjælpemidler, jeg kan bruge, når jeg kommer på min ungdomsuddannelse. Så ved du, at det er AppWriter og TextAnalyzer, og dem kender du. Hvis du er vant til at bruge CD-ord eller Into-Words, så kan jeg berolige dig med, at de minder ret meget om AppWriter, så der er ikke den helt store forskel, men du får programmerne lært herude. Som udgangspunkt så regner vi med, at du har din egen computer med. Ligesom alle andre elever, så kan du så få installeret AppWriter TextAnalyzer på din computer. Men hvis du af en eller anden årsag ikke har mulighed for at have en PC eller en Mac med herude, så er det vigtigt, at du sammen med dine forældre henvender dig til skolen, sådan så vi kan få søgt om en IT-startpakke med computer til dig.